Hej, jeg vil nu anrette jeres forret til nytårsaften. Den kommer sådan her i 3 små beholdere, som alle sammen kan gå i mikroovnen. Vi skal have hummerbisk med stegte kammuslinger. Kammuslingerne er forstegte og ser ud sådan her. Dem starter vi med at putte på tallerkenen. 2 kammuslinger per person. Bagefter kommer de syltede jordskokker. Også i en mikroovnsbeholder, hvis man vil. De kan også sagtens være kolde. Dem topper vi oven på kammuslingerne. Til sidst så slutter vi af med hummerbisken. Den kommer også i en beholder, som enten kan køre i mikroovn, hvis man vil slippe for opvasken, eller hvis man gerne vil varme den selv og have lidt mere kontrol, så kan man putte den op i en gryde og varme den. Derfra er der 2 muligheder. Du kan anrette den helt ligesom den er, eller hvis du vil have lidt ekstra finesse, så kan du lige tage en stavblender her og skumme den op frisk. Det gør du ved at putte stavblenderen ned på siden her, så den bare er toppen. På den måde genererer vi skum, og det giver lige lidt ekstra. Her er de 2 forskellige anretninger af vores forret: hummerbisk med stegte kammuslinger og syltede jordskokker. Velbekomme.